Jeg kom til, at jeg var sammen med min kone her i mig i Israel. Vi boede 14 dage i Jerusalem, og der var vi så ude og besøge min gamle kammerat. Det er jo også fantastisk. <tøk> vi har, vi har været gode venner og korresponderet mere eller mindre som gennem 40-45 år. Så det var bare en lille smule om min baggrund. Så har, jeg har jo sådan set ikke som uh, historiker professionelt rigtig beskæftiget mig med Israel, men det har altid været min store interesse, så jeg har, jeg har alligevel sådan forsøgt øh, at følge med, ikke alene i aviserne, men også ved at læse <coughs> forskellige ting. Og jeg vil så med det samme springe ud i, i emnet der, hvorfor øh, får Israel kritisk særbehandling i Vesteuropa? Og der må man så selvfølgelig stille det der spørgsmål. Jeg er jo akademiker, så man tager jo ikke noget for givet. Får Israel faktisk kritisk særbehandling i Vesteuropa? Der vil jeg svare ja. <coughs> Efter min mening er der overhovedet ingen tvivl om det. Og så kan man så spørge, på hvilken måde får Israel kritisk, og, og, og er hvem får Israel kritisk særbehandling eller negativ særbehandling? <coughs> Det vil jeg komme lidt ind på, og så øh, årsagerne til den der kritiske særbehandling. Vi har jo lige startet med at sige <coughs> en lille bitte smule om øh, Israels tilblivelse. Øh, der, der, man hører tit, at Israel er en kunstig stat. Den blev oprettet der i 1948. Og før den tid, der var der jo ikke en stat, der hed Israel. Det vil sige, det var der så for et par tusind år siden. <coughs> Men der havde jo ikke været sådan i nyere tid. Men det er faktisk ikke noget særligt øh, exceptionelt. Der er jo blevet oprettet, <coughs> jeg ved ikke hvor mange nye stater, øh, efter den anden verdenskrig især. <coughs> jeg vil bare lige nævne nogle ganske få, fordi de er relevante, fordi de blev oprettet, om man så må sige, på samme måde som Israel og det er en hel række af de stater, som vi kender i Mellemøsten og, og andre steder. Det er, det er både. Tak skal du have. Det gælder Irak. Det gælder Syrien. Det gælder Libanon. Og det gælder Jordan. Alle de alle de områder, som disse stater der sprang ud af det var jo del, det var noget, der havde tilhørt øh, det tyrkiske imperium, som, øh, som, brød sammen under den første verdenskrig. Og der blev der så oprettet noget, der hed mandater <gør> under det, der hed Folkenes Forbund. Det var, kan man sige, øh, den tids FN. Og der så de gamle kolonimagter, Frankrig og England, de blev så sat til at bestyre disse her mandater. Og der var altså et mandat, for, der, der senere så kom til at hedde Irak, og der var et, et øh, mandat, der hed Palæstina-mandatet, <clears throat> Palæstina-mandatet, det omfattede både, hvad skal vi kalde det egentlige Israel, og Vestbreden og Gaza, plus hele det, der i dag er kongeriget Jordan. Det vil sige, at det var et meget, meget stort område. Det blev så meget hurtigt allerede i 1922, der blev det delt. Der delte englænderne det simpelthen <clears throat> og omdannede det, der lå øst for Jordanfloden til det, der så senere blev til kongeriget Jordan. Så kommer vi at Jordan er lige så kunstig en stat som, som staten i Israel. Der fik man fat i sådan en arabisk høvding fra en stamme, der hed Hashemitterne. Og det er faktisk den nuværende konge af Jordan. Han er så, hvad bliver det, sønnesøn eller endnu længere, men i hvert fald af den, af den stamme. Så Jordan er altså også en kunstig stat. Der er aldrig nogen, der, der kalder Jordan for en kunstig stat. Syrien er en kunstig stat, Irak er en kunstig stat, Libanon er en kunstig stat. Der sker det samme, øh, som jeg, jeg sagde før, med, med Israels oprejse efter den anden verdenskrig. Der blev britterne trætte af det der palæstinamandat. Det forstår man sådan set godt. De havde lige ført en krig, <coughs> var, var udmarvet. Øh, den anden verdenskrig, og øh, der var jo, jeg lige ved at sige, som altid, spektakel i det der område. Der var også øh, terrororganisationer dengang, og derfor overgav øh, England, eller Storbritannien for at være helt nøjagtig, de overgav så det der mandatområde, som de havde administreret siden den første verdenskrig, til FN, og sagde, nu må FN finde en løsning. Og løsningen blev så i den 29. november 1947, at øh, man sagde, at der var en særlig kommission, der havde studeret det. Der var før den danske, <coughs> Per jurister jurist, der var medlem øh, af den kommission. Og så sagde, at vi deler det i et jødisk og et arabisk område. Og det blev så vedtaget øh, i FN, <coughs> og det blev accepteret af israelerne, eller af jøderne. Der var ikke noget, der hed Israel dengang, for der var ikke noget, der hed Israel og det blev forkastet af araberne. Det vil sige, de araber, der boede i de områder, som vi nu i dag kalder Vestbreden og Gaza, de blev aldrig spurgt. Det var de omkringliggende arabiske stater plus nogle, hvad skal vi kalde det, repræsentanter, ikke valgte repræsentanter for den arabiske befolkning, der sagde nej, ubetinget nej. Og det udløste så en krig, dengang britterne så øh, ud året efter, øh, i maj 1948, hvor Israel så udråbte, <coughs> Israel som stat blev udråbt som stat, <coughs> og blev øjeblikkeligt angrebet af seks arabiske lande, inklusive Ægypten. Og det endte jo, som det plejer at gøre med de der krige mellem Israel og araberne, at araberne de taber, <coughs> selvom de jo meget, meget store i munden og tror, at det her det bliver sådan en parademars. Det skal vi snart lige klare, fordi de ved jo i gåsøjne, at jøder er feje, og ikke forstår at kæmpe. Så derfor har det været meget, meget ydmygende for dem, for araberne. Men på den måde blev Israel til. Og det var jo en, en lilleputstat. Det er nu ikke ret meget større end Jylland og halvdelen, det vil sige, hvis man ser på Jylland, kortet, og det gør jeg i hvert fald gerne, da jeg er jyde, det vil sige sådan fra, skal vi sige, fra Aarhus og ned efter, som nogenlunde, hvis det var ørken, så er det jo med Israel fra Negevørken. Den fylder jo kolossalt meget. Så det vil sige, at det er et lille, lille bitte område, der, hvor der kunne bo mennesker dengang. At israelerne så siden har, med kunstig vandning og mange andre ting, har Øh, har fået frugtbart gjort det. Øh, det er så en anden historie. Men som sagt, det er, det, er min, det er min første pointe. Israel er ikke mere en kunstig stat end stort set alle de arabiske stater, der findes i området. Og man kan jo sige for øvrigt om alle stater, at de er kunstige, fordi på et eller andet tidspunkt har de jo ikke fandtes. Der var engang, der var der ikke noget, der hed Danmark. Det var der ikke for 2000 år siden. Det var der for tusind år siden begyndte det sådan at tage form. Så det, det, er, det er, kan man godt glemme det der med det kunstige, men det er noget, der, der mange gange bruges negativt sådan i diskussionen med Israel, at det er sådan en kunstig stat, der er blevet plantet i det der område. Der er et, et, et andet land, som ikke ligger i Mellemøsten, men som også er et muslimsk land, nemlig Pakistan. Det vil jeg godt lige nævne, fordi det er det er meget interessant at drage paralleller mellem Pakistan og Israel. Pakistan blev faktisk oprettet præcis i samme år som, som Israel. Nemlig i 1947 og i i november 1947. Pakistan var også et område som Storbritannien havde administreret før 1947. Der kaldte man hele det der område for Indien. Det var en, en, en britisk øh, koloni. Den blev så delt, ligesom Palæstina mandatet blev delt i 47, så blev dette her, den her indiske koloni delt i det der nu blev kaldt Indien og Pakistan. Indien er beboet af hinduer overvejende. Pakistan er helt overvejende beboet af muslimer. Selve Pakistans tilblivelse var utrolig blodig. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det. Jeg skal have nogle tal her. <clears throat> Ifølge FN's højkommissariat for flygtninge, så resulterede delingen af Indien, af kolonien Indien og oprettelsen af Pakistan, den resulterede i 14 millioner flygtninge. 14 millioner. Delingen af det, af det britiske palæstinemandat resulterede i, man er uenig om et sted mellem 5 og 6 700.000 flygtninge. Ja, det var 14 millioner. Der omkom øh, formentlig øh, en million eller flere. Det var en utrolig blodig krig, der var mellem Indien og Pakistan her i 1947 48 En million dødsoffre. Ved delingen af Palæstina-mandatet, altså med Israels oprettelse, der regner man med omkring 10.000, godt og vel 10.000 dødsoffer i, i den der befrielseskrig fra 48 til 49. og så kan man blive, blive ved, altså Pakistan blev også oprettet, kan man sige, som en kunstig stat i gåsøjen. Der er heller aldrig nogen, der sætter spørgsmålstegn ved Pakistan. Den er altså oprettet ovenikøbt i samme måned som Israel, og under langt, langt, langt blodigere øh, omstændigheder. Og der har aldrig været noget, der hedder Pakistan på det område. Pakistan er faktisk et resultat af en århundredet lang øh, udvikling, hvor muslimer koloniserede store dele af Indien. Og derfor er der den der store muslimske del af Indien, som blev til Pakistan, <coughs> som I formentlig ved. Øh, så øh, har der jo faktisk historisk været hele to gange en, en jødisk, en israelsk stat på det område, hvor Israel nu er. Så der kan man sige, at der er historisk øh, fortilfælde. Pakistan har aldrig eksisteret før det blev oprettet i november 1947. Det er meget mærkeligt, der er næsten total uvidenhed om de her ting. Man lærer ikke om det i skolen, man lærer ikke om det på universiteterne, man hører aldrig om det i medierne. Jeg vil væde med, at de fleste danske politikere ikke aner det her. De nævner det i hvert fald aldrig. Og der er aldrig nogen, der, der siger, at det er der forfærdeligt. Altså, hvad med alle de flygtninge? Hvor er de egentlig henne? De der, der, var de der 14 millioner, <coughs> som formentlig er blevet til uh, 75 millioner i dag. Hvor er de henne? Hvem tager sig af dem? Ja, der, der er ingen, der tager sig af dem. De er blevet integreret i Pakistan øh, uh, mere eller mindre. <coughs> ligesom for øvrigt de der mange, mange millioner tyske civile flygtninge efter den anden verdenskrig, også på det her tidspunkt, efter den, umiddelbart efter anden verdenskrig, de der blev fordrevet eller flygtet fra de tyske østområder, blandt andet fra Østpreussen. Jeg husker ikke, uh, hvor mange det var, uh, om det er lidt under eller lidt over 10 millioner tyske flygtninge. <coughs> Og hvem har taget sig af dem? Har FN? Nej, det har Tyskland. Det har de selv. De der mange, mange millioner tyske flygtninge, de er blevet totalt integreret i, i, Tyskland. Der er aldrig nogen, der har hørt om, at uh, tyske flygtninge, de render rundt og kaster bomber <coughs> og laver terror og, og slår folk ihjel. De, har, de er integreret. Faktisk så er det sådan, og det er noget meget, meget mærkeligt. Og jeg mener faktisk, det er måske det aller et af de aller tydeligste eksempler på den der negative særbehandling, Israel får, det er, at disse her palæstinensiske flygtninge, som altså oprindeligt var, lad os, lad os bare sige omkring en halv million, 500-600.000, at de har fået særbehandling, positiv særbehandling, og får det den dag i dag. De har en særlig FN-organisation, der hedder UNWRA, som sørger for deres indkvartering, at de får noget at spise, at de kommer i skole, der er børnehaver, der er hospitaler og alt muligt. Det er den eneste flygtningegruppe i hele verden, altså i de der mange, mange, mange millioner flygtninge, som man har set i Europa og Mellemøsten, Afrika og andre steder, Asien efter den anden verdenskrig, som, har fået og stadigvæk får denne her positive særbehandling. Og det vil altså sige, at i kraft af denne der kunstige, jeg lige vil sige kunstige åndedræt, der holder man altså dette her flygtningeproblem. Øh, kogende. Der er ingen, de, de, de bor jo i de her såkaldte flygtningelejre. Det vil sige, at det er ikke er teltlejre. Det er jo byer, der er bygget af mursten og beton og sådan noget. De, bor, de er rundt omkring i de der øh, arabiske nabolande. Men de er ikke statsborgere. De har ingen rettigheder. De bliver behandlet som anden eller tredje og de der arabiske øh, øh, lande, hvor, hvor de er i, de, kan, de vil ikke drømme om at integrere dem. Der er ikke noget, der hedder integrationsprogrammer. <coughs> Hvis de kom til Danmark, nogle af de der lande, altså repræsentanter for eksempel fra Libanon eller fra Irak eller Syrien eller ligegyldigt hvor, og de hørte om, hvordan vi diskuterer integration af mennesker, som øh, kommer fra lang stand, så ville de ikke tro deres egne ører. Fordi hvad er integration for noget? Det findes ikke. <tryk> Tænk hvis vi sagde, at alle de der flygtninge, der kommer der, det må FN tage sig af. Og, og, og indtil de kommer der, så må de bo i sådan nogle betonlejre, som vi bygger derude ved grænsen. Og så bliver vi de for øvrigt bevogtet af, af soldater, og de har ingen rettigheder. <tryk> det er også et meget, meget mærkeligt, <tryk> mærkeligt at tænke på. Efter denne her krig, som araberne startede i 1948, og som endte med en stillstand i 49. der øh, besatte øh, det der Kongerige Jordan, kongedømmet Jordan, der besatte de det, vi i dag kalder Vestbreden, mens Ægypten besatte øh, det, vi i dag kalder Gazastriben. Gazastriben den blev dengang, det vil sige fra 1948 til 1967 til, til den næste krig, til seksdagskrigen. Den blev administreret af en ægyptisk militærguvernør. Der var udgangsforbud, jeg kan ikke huske, fra klokken 8 om aftenen til klokken 5 næste morgen. Altså ligesom der er i besatte lande, ligesom der var i Danmark under den tyske besættelse. De havde ingen rettigheder, de kunne ikke engang vælge deres egne, det der ville svare som til sovnerådet eller lokalråd. De var fuldstændig administreret fra Ægyptisk side. <clears throat> og så var der som sagt disse her FN, organisationer, der sørgede for huse og skoler og børnehaver og hospitaler og alt muligt. På det, der i dag hedder Vestbreden der, det, det blev simpelthen øh, indlemmet i kongedømmet Jordan. Men indlemmet på den måde, at øh, de den oprindelige befolkning, som både dem, man i dag kalder palæstinensere, det er også et, et, et udtryk, som ikke fandtes før. De, de indbyggere der, de fik ikke lige rettigheder med, med de øvrige indbyggere i, i kongeriget Jordan. Og der, den dag i dag bor der øh, ganske mange palæstinenser i selve Jordan, altså ikke på Vestbreden, men i selve Jordan, som heller ingen rettigheder har. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der nogensinde har hørt eller læst eller set på tv den mindste kritik af de her forhold, at der faktisk bor millioner af mennesker rundt omkring i de lande, som er berøvet de mest elementære politiske rettigheder. Jeg har aldrig hørt om det. Jeg har heller aldrig nogensinde hørt, at FN har vedtaget en resolution om, som fordømmer Jordan, eller, eller Libanon, eller Syrien, eller Irak, eller Ægypten, for at de ikke sørger for at integrere de der, for at de ikke respekterer de der flygtninges menneskerettigheder. Aldrig. Det er et fuldstændig ikke eksisterende emne. Og det er også en del af den der negative særbehandling, som Israel får, man kan sige med omvendt fortegn. Jeg tror, det var så sent som i går, der blev vedtaget en resolution i det organ, som hedder FN's Menneskerettighedskommission. FN nedsatte en undersøgelseskomité, som skulle undersøge krigen sidste sommer, altså i Gaza, krigen mellem Israel og Hamas. Og den, øh, den der undersøgelseskommission, som ført, var meget mærkeligt sammensat. Øh, den kom dog til, øh, hvad skal vi sige, sådan mere eller mindre sådan et, et afbalanceret resultat, at der var begået krigsforbrydelser på begge sider, både Israel og, og Hamas. Det er så det grundlag, som denne her FN's menneskerettighedskommission skulle vedtage en resolution. Og hvad, hvad bliver resolutionen? Resolutionen bliver, og jeg siger selvfølgelig sådan, at Hamas overhovedet ikke bliver nævnt. Men Israel bliver fordømt for at have begået øh, krigsforbrydelser sidste sommer i Gaza. Altså til trods for, at et af fn udpeget øh, undersøgelsesorgan har konkluderet, at også Hamas begik krigsforbrydelser så bliver det fuldstændig for tid. Denne der FN's menneskeretskommission, hvis ikke det er, fordi det var så sørgeligt, så, så måtte man jo le højt af den. Jeg tror, Israel er blevet fordømt 65 eller 66 gange. Israel har absolut verdensrekord i at blive fordømt i det organ. Så vidt jeg husker, så er samtlige andre lande, der er blevet fordømt for at bryde på menneskerettigheden. Altså, det antal fordømt til sammen, det kommer slet ikke op på det antal fordømmelser, som Israel har fået. Det er også meget mærkeligt. Og det er igen et, et, et uh, ganske klart udtryk for, <coughs> det, er ikke, det er så ikke Vesteuropa, uh, der, der fordømmer, men, jeg, men Vesteuropa er med. Denne her, som jeg lige omtalte, den her fordømmelse af de israelske uh, krigsforbrydelser, der har blandt andet Tyskland... England, Frankrig. Jeg ved ikke, om Danmark er, er medlem for øjeblikket, men jeg vil tro, Danmark også stemmer for. Det, var, selve resolutionsudkastet var, var skrevet af arabiske lande og den palæstinensiske myndighed, så det er klart, altså, hvad, hvordan det kommer til at se ud. Ikke desto mindre stemmer altså, europæiske lande for. Selvom de udmærket ved, at Israel ifølge militære sagkyndige i mange, mange lande, for øvrigt også, jeg har også hørt og læst araber at sige det, øh, overopfylder de krav, der stilles til krigsførelse, for ikke at komme til at skade civile. I ved formentlig, at man, øh, man, man ringede til beboerne i øh, beboelsesejendomme, eller hospitaler, eller skoler, eller hvad det nu kunne være, hvor Hamas havde installeret raketafskydningsramper for at advare beboerne, så I skal være klar over, altså om, om fem minutter, så kommer, så bomber vi der, så de fik tid til at flygte. Det er der ingen andre krigsførende lande, der gør, og slet ikke Hamas, men heller ikke engang mere civiliserede lande. Øh, altså USA gør ikke sådan, når de, når de fører krig, eller England fører krig rundt omkring, i Afghanistan og Irak og hvor de gør. Og ikke desto mindre, så bliver Israel ene og alle øh, fordømt. Jeg vil lige sige et, et par ord til om Pakistan, fordi det er faktisk meget interessant det der med, at, at, at man aldrig hører noget om det. Pakistan er blandt andet, og måske især kendt for deres eksport af terrorister og narkotika. Israel er især kendt for eksport af appelsiner og højteknologi. Ikke desto mindre, så har, eller, så, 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 så har man altså den der, det der... Øh, mange har det der brændende had til Israel, mens Pakistan bliver bliver ladt i fred. Den der eksport af narkotika og, og terror og, og, og våben og alt muligt andet skidt, den er så slem, at Indien har bygget et over 2.000 km lang beskyttelseshegn langs grænsen til til Pakistan. Jeg har aldrig nogensinde hørt det har en omtalt eller fordømt. Det eneste hegn, man hører, der bliver fordømt, det er det, der er, som israelerne har bygget for at holde terrorister ude. Selv Iran, som der ikke er meget godt at sige om, har også ment, at det var nødvendigt at bygge et hegn for at hindre våben- og narkotikasmugling fra Pakistan. Det har jeg heller aldrig hørt noget om. Det er en utrolig selektiv, som det hedder, behandling af Israel, hvor medierne... Og vores politikere og meningsdannere og så videre, de vender det blinde øje til, når det ikke drejer sig om Israel. Jeg har været inde på, på det der med flygtningene. <clears throat> Jeg tror, at de der 5 600000 som der var tale om i 1948, jeg tror, at de i mellemtiden er blevet til 3,5 eller 4 eller 4,5 millioner. Men det, det, afgørende, det er som sagt, at der bliver ikke gjort noget som helst for at løse de der mennesker. Nu har de altså boet de og deres efterkommere. Det må jo være børnebørn efterhånden. Oldebørn efterhånden, der, der bor i de der lejre. Der bliver aldrig for eksempel heller ikke fra Danmarks side stillet forslag om at øh, man skal have dem ud af de der lejre og have dem genbosat i de lande hvor de nu har boet i øh, siden 1948. Der er aldrig nogen der tager initiativ til det af de europæiske lande. Selvom de selvfølgelig ved at det er et af, en af de faktorer der er med til at holde den der konflikt i gang. Hvis ikke man havde de der flygtningelejre hvor de unge mennesker bliver radikaliseret i ekstrem grad, så vil der være meget mere roligt dernede. Jeg siger ikke, at der vil være total fred, men det vil i hvert fald være en meget, meget vigtig faktor, man vil have fjernet fra, fra det der konfliktområde. Jeg vil nævne noget andet, også som, som der tales meget om, og det er de israelske bosættelser. Der er i øjeblikket omkring 500.000, sådan i runde tal, israeler, der bor nu på Vestbreden og i Østjerusalem. <coughs> Østjerusalem jerusalem blev indlemmet i Israel efter, øh, efter 6. dags i 67. Øhm, det er jo de der bosættelser, der i hvert fald er den officielle årsag øh, til den boykot, Israel-bevægelse, der, der breder sig faktisk meget, meget kraftigt i disse år, og som også har, har stærke tilhængere i Danmark. Jeg ved ikke, om I husker, at der var en udenrigsminister, der hed Ville Søvndal engang, fra, fra SF. Det var ham, der ikke havde alt for godt styr på, på geografien. Det var nu ikke det værste, synes jeg. Han var med i den her boykot-Israel-bevægelse, han var jo så nødt til for skamskyld, skyld, da han blev udenrigsminister. Der kunne man jo ikke udelukke, at han skulle møde en israelsk diplomat eller en israelsk minister, der var han så nødt til at træde ud af den der boykot-israel-bevægelse. <tryk> men det er stadigvæk SF's. Jeg ved ikke, om de alle sammen er med. Hele Folketingsgruppen var med dengang. Nu er den jo ikke så stor mere. <tryk> øh, men øh, det er også noget ganske mærkeligt, synes jeg, øh, hvorfor man lige bestemt udser sig altså, den de der 500.000 mennesker, og det de producerer til at, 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 at lave en boykotbevægelse. der var så mange andre steder her i verden, man kunne, man kunne tage fat, hvis der er noget, man er ked af. Altså man synes, der er, der er nogle mennesker, der laver noget forkert. Men det er udelukkende. Jeg kender i hvert fald ikke, og har aldrig nogensinde hverken hørt eller læst eller set, noget som helst om, at der er en boykotbevægelse om andre lande. Der var kun i sin tid om... om øh, mod Sydafrika, og det er også et eksempel, som mange Israel havde, og de bruger som et meget, meget kært eksempel. Altså Israel er en apartheidstat, ligesom Sydafrika. Ikke? Og ligesom Sydafrika blev boykottet, så skal Israel boykottes osv. Israel er ikke en, en apartheidstat. Men tilbage til de der bosættelser. Jeg er, jeg er ikke sikker på, at det er klogt, at man har de der bosættelser. I hvert fald ikke i det omfang, man har. Fordi man, man må være klar over, at de ligger jo i områder, hvor der bor ganske mange øh, araber, især muslimer, muslimske araber. Og det vil sige på et eller andet tidspunkt, og det må vi jo håbe på, at der kommer en eller anden form for fredsordning. Så vil man, have, øh, så, så vil man kunne blive nødt til at skulle have en hel masse araber i, den, i, i det, der kommer i. Øh, hvad skal vi sige det der det, der kommer til at omfatte Israel efter en fredsordning. Og da de har det med at og vokse meget meget hurtigere end den israelske, den den jødiske befolkning i Israel, så vil det simpelthen blive et problem på, på bare lidt længere sigt. Altså befolkningsbalancen kan blive voldsomt forskubbet. <clears throat> hvis man, hvis Israel får en, en endnu større arabisk befolkning. De har jo allerede i dag, jeg er så dårlig til at huske men jeg tror omkring 1,2 millioner øh, araber, fortsatvis kristne araber, der bor i Galilea. Der var for øvrigt der efter krigen i, øh, i 48, der tror jeg ikke, der var mere end godt 100.000, men de har altså også vokset ganske, de er altså mere end tidoblet. I den, øh, i den forløbende periode. Men det er en ting, det er det, er det der, altså jeg, jeg synes ikke, at de der bosættelser er om så måske, i sig selv noget problem. Faktisk så beskæftiger de jo en utrolig masse palæstinensiske arbejdere, som får en løn, der er dobbelt så høj som den, de får øh, på virksomheder i øvrigt, der ligger der på Vestbreden. Og de er beskyttet af den israelske arbejdslovgivning og øh, alt, alt, hvad der øh, hører med til det. Men, men, men på længere sigt, øh, hvis Israel skal bevares som en jødestat, og det er jo øh, Israels mål, det er jo, jeg har sagt, det er jo det, der er hele meningen med Israel, så, så vil der opstå øh, store problemer med at have den der store arabiske befolkning. Men øh, jeg er jo heldigvis ikke politiker, jeg skal ikke løse de der ting, men jeg mener, man er nødt til at pege på det, og det er for også noget, israelerne selv er opmærksom på. Når derimod EU og Danmark og andre siger, at de der bosættelser er ulovlige, så mener jeg ikke, det er rigtigt. Altså efter, efter gældende folkeret, det der journalisterne kalder international lov, det er der ikke noget, der hedder. Det er fordi folkeret på engelsk hedder international law, men på dansk hedder det folkeret. Efter folkeretten, der er de der bosættelser ikke ulovlige. Det er territorium, som Israel er kommet i besiddelse af øh, i løbet af en krig, hvor, hvor Israel blev angrebet. Og så længe der ikke er sluttet fred, der har den stat, som er ansvarlig for at opretholde lov og orden på det territorium, altså i Vestbreden taler vi om nu, der har man lov til øh, at foretage den slags ting, som israelerne gør. Israelerne, de er i ekstrem grad øh, lovmedholdelige, altså opfylder de krav, som, som man man kan stille til Jeg er lige ved at sige, hvis alle andre stater på denne syndige jord, de var lige så, <coughs> lige så pligtomfyldende over for folkeret og andre øh, ting som, som Israelerne, så, så ville der være paradis her på jorden. Og det er der jo ikke. Jeg nævnte lige før, <coughs> ganske kort, at de fleste af de arabiske, det der arabiske mindretal i selve Israel, som er koncentreret i det nordlige op i, i Galilea med, med Nazareth som en af de store byer, at de er forholdsvis kristne, og de nyder så for øvrigt også fulde rettigheder de har så ovenikøbet den der fordel, de skal ikke uh, aftjene værnepligt, som jo er ganske lang i Israel. Det vil sige, de kan godt frivilligt, og derfor, det er meget interessant, der er kommet en bevægelse her i den senere tid, <coughs> hvor et stigende antal unge araber, altså med Israels statsborgerskab, de der bor i det egentlige Israel, de melder sig frivilligt for at aftjene værnepligt og gå ind i de israelske væbnede styrker. <coughs> Men øh, den kristne befolkning i øvrigt, og det gælder hele Mellemøsten, den er jo i færd med at forsvinde. Det er jo meget, meget mærkeligt. Det er jo der, det hele startede. Altså det er jo der, de ældste kristne kirker er. De var jo i, i, i Mellemøsten og Nordafrika, de ældste kristne menigheder. Det er jo dem, der er dernede. Og de er jo i færd med at blive udraderet øh, som følge af den her forfærdelige islamisk stat, der huserer rundt, men også som følge af, hvad skal vi kalde det, så mere dagligdags chikane fra, fra de arabiske stater. Der er jo stort set ingen, kun nogle ganske et par hundrede tusind, så vidt jeg husker, æh, kristne tilbage i Irak. Der har været et ganske betydeligt æh, kristent mindretal der, bare for 10-15-20 år siden. På Vestbreden, <coughs> æh, der regner man med, at der er 2.000 kristne tilbage. Og det vil sige, at det er altså i de der områder, hvor Bethlehem, Hebron, øh, andre, øh, altså bibelske byer, hvor der for ganske få år siden var øh, for eksempel i Bethlehem et kristent mindretal på 80%, hvor der ligger nogle af de helligste steder for kristne. Kristelig <tøk> gravkirke, fødselskirken osv. Øh, de er... De er, de er på vej mod udslettelse. Jeg ved ikke, hvem der så skal passe de der kirker, øh, når der ikke er flere kristne tilbage. Og det sker som øh, det, er jo, det er jo ikke på grund af, af åben terror, men på grund af af, af chikane af, af, i dagligdagen af de kristne. Men resultatet er det samme. Jeg glemte for øvrigt at sige om de der bosættelser, <coughs> at det er jo et krav fra palæstinenserne, eller den palæstinensiske myndighed, altså Abbas og hans folk, at ved en eventuel fredslutning med Israel, der skal samtlige jøder, der findes på det territorium, der så kommer til at indgå i en palæstinensisk stat, de skal ud. Det skal være fuldstændig judenregn. <coughs> og det er jo også meget mærkeligt. Og det er der heller ingen i Vesteuropa eller andre steder, der protesterer imod. Øh, der er i hvert fald heller ingen, der siger, at alle de araber, der så er i Israel, så skal de også ud. Men hvorfor skulle de dog det? Øh, det, det, er jo, det er jo en form for etnisk udrensning i virkeligheden, og man må vel sige, at det er også ejendommeligt, fordi det er faktisk de kredse, der, der taler meget om det, man kalder etnisk diversitet og multikulturel og multietnisk samfund, som de er meget, meget glade for, når det gælder for eksempel Danmark eller Europa. Men når det gælder øh, Palæstina, eller det, der engang måske bliver en palæstinensisk stat, så skal det være fuldstændig etnisk ren og renset for, for jøder. Hvordan hænger det sammen? Det hænger selvfølgelig ikke sammen. Det hænger kun sammen på den måde, at det er igen et af de der talrige eksempler på den der positive negative særbehandling. Hvad er der, hvad er der af, hvad skal vi sige, forhindringer for en fredslutning? Man kan prøve at se på, de krav, som, stilles fra den der palæstinensiske myndighed, altså Abbas' ikke-folkevalgte regering det er jo også igen sådan noget tragisk, eller næsten tragikomisk. Altså Abbas og hans øh, selvstyre, som holder til i Ramallah, øh, de tør jo ikke stille op til valg af den meget, meget enkle, og man kan også godt sige gode grund, at de risikerer simpelthen, at de bliver væltet af Hamas på Vestbreden. Og så er det slut med Abbas og, og hans fine kontor der, og hans øh, sekretærer hvad han nu har af fine limousiner og hele det der. Så bliver det Hamas, der installerer sig på Vestbreden, og det vil sige, så får man en terrororganisation, ikke alene der i Gaza, men også på den anden side, altså til højre for Jerusalem, om jeg så må sige. Derfor er det, der er lige for, for, ganske nylig, det blev der også for sidste sommer, lige forud for Gaza-krigen, der afslørede de israelske sikkerhedsmyndigheder i meget meget tæt samarbejde med de palæstinensiske sikkerhedsmyndigheder, fordi der findes sådan et samarbejde, og det er begge både Israel og den palæstinensiske myndighed. Det er de vitalt interesseret i. Der blev der afsløret et et kubforsøg mod Hamas og den palæstinensiske myndighed, øh, undskyld, Abbas og den palæstinensiske myndighed, et kubforsøg, som var som var organiseret af Hamas som havde terrorceller på Vestbreden, hvor der var udarbejdet ganske, ganske nøje planer for, hvordan det der kub skulle sættes i værk med terror og likvidering af deres egne, altså arabiske brødre, for at sætte sig i besiddelse af magten. Og her i sidste uge, der skete det samme, der blev der igen, igen i samarbejde mellem israelske og palæstinensiske sikkerhedsmyndigheder, igen afsløret sådan en omfattende terrororganisation, Hamas-terrororganisation på Vestbreden, som skulle kubbe sig til magten. Det er faktisk en af de ting, vil jeg pege på, som, som øh, formentlig er en af de alvorligste forhindringer. Man kan ikke slutte Altså det nuværende, hvad skal vi sige, det der er anerkendt internationalt, altså den palæstinensiske myndighed, Abbas og hans folk, de kan ikke slutte fred. Fordi i det øjeblik, hvor de er alene og står over for Hamas og disse her terrorceller, der vil de blive væltet. Uh, ugen efter eller måneden efter. Så så længe de har det der, den der splid internt mellem palæstinenserne, <coughs> der, er, der, er det alene af den grund umuligt. Men det vil selvfølgelig også være umuligt set fra Israels side. Altså hvis man forestiller sig, at de skulle uh, slutte fred, så der kom et selvstændigt uh, Palæstina på vestbredden, og så i teorien også omfatte, omfattende, omfattende Gaza, <coughs> som omgående vil blive uh, domineret der Hamas med terror, raketbatterier, der vil formentlig så blive installeret også øh, iranske øh, militære enheder og den slags ting. Det er indlys man kan da ikke slutte fred på de, på, på, på de vilkår. Og det var, det var derfor, jeg spurgte i en kronik, jeg skrev øh, for nogle måneder siden, hvad er det egentlig, man forlanger af Israel? Man forlanger øh, jo i virkeligheden, at man skal lade sig frivilligt føre til slagtebænken. <coughs> Et andet af de der meget store øh, problemer, det her, det, det er ikke et problem, hvad skal vi sige, som, som officielt er på dagsordenen. Når israelerne forhandler med det, den palæstinensiske myndighed, jeg har et, et minut tilbage, så, så, så er det ikke et punkt på dagsordenen. Hvordan skal vi sikre os mod Hamas kub og likvidering af os? Det er noget, de selv øh, tænker over. Det er, det er ikke noget, israelerne kan løse. Et af de store problemer... <coughs> Og, og som gør, at, at konflikten, hvis, hvis palæstinenserne opretholder det krav, gør, gør konflikten uløselig. Det er kravet om, at samtlige palæstinensiske flygtninge har ret til at vende tilbage til det sted, hvor de i sin tid kom fra. Og det vil altså sige, at de her 5-600.000, som nu er blevet til 3-4 millioner, det gør de så krav på, at de skal have ret til at, at vende tilbage til de landsbyer og de steder, hvor de var i 1948. Hvis der pludselig kom 4 millioner øh, palæstinensiske araber, hvor er, mange, altså er meget unge og meget radikaliserede, de pludselig væltede ind over grænserne til Israel, så ja, nu er vi her, nu skal vi bo her. Så øh, rent bortset fra de er meget praktiske problemer med at skaffe hus og arbejde og alt muligt andet, skoler og hvad der nu hører til. <coughs> Fordi så skulle FN jo ikke tage sig af det. Det er klart, at FN ville ikke hjælpe Israel. Så, så ville de sige, at nu er det Israel selv, der skal klare det her det er jo fuldstændig få skubbet befolkningsbalancen. Så vil der være med de nuværende arabiske øh, mennesker i Israel, så vil der så være et sted mellem 5 og 6 millioner araber, over for cirka godt og vel 5 millioner jøder. Så vil, sige, så vil det blive en arabisk flertalsstat. Så alene af den grund er det selvfølgelig fuldstændig urealistisk. Men det er jo også urealistisk af den anden grund, at der er ingen andre steder, hvor flygtninge, har krævet eller fået opfyldt deres krav om tilbagevenden. Tyske flygtninge har aldrig nogensinde krævet at vende tilbage. Øh, de der pakistanske og indiske flygtninge har heller aldrig nogensinde, som der var 10 millioner, har aldrig krævet at vende tilbage. Flygtninge i Koreakrigen, også hvor der var millioner, har aldrig forlangt ønsker at komme tilbage eller forlangt det. Det er ikke kun i dette her <coughs> ene tilfælde. Og så vil jeg slutte, og det bliver meget kort. Jeg mener ikke, man kan ikke komme uden om, når man ser på den der forskelsbehandling, som Israel er udsat for, også fra europæiske landes side. Så kommer man ikke uden om at nævne ordet antisemitisme. Jeg mener, det er det eneste, der kan forklare det. Øh, forskelsbehandling er så urimelig, så grov og, og så omfattende og på så mange felter at jeg mener ikke, man kan forklare den, uden at man tager den faktor ind. Jeg ved godt, at de vil fornægte det. Fordi antisemitisme, det er ikke sturent mere. Det vil sige, nej, vi er ikke imod jøder. Vi er kun imod Israels politik. Men resultatet er det samme. Man kan aldrig bevise det her, men det er altså mit indtryk og mit bedste bud på den enligste og dybeste årsag til. Man vil ikke give jøder de samme muligheder, de samme friheder, de samme rettigheder, den samme behandling, som man giver alle andre, inklusive araber. Tak for opmærksomheden.